Hej og velkommen her til Hyggeonkel, hvor jeg nu vil pakke spil Matador op. Så kan du se, hvad der gemmer sig nede i æsken, og så kan du bedre vurdere, om det er den her udgave, du har lyst til at købe. Det er jo sådan, at Matador det har været en klassiker igennem rigtig mange år, og derfor så er den kommet i rigtig mange forskellige udgaver. Og du kan se i den her, jamen så først og fremmest, så er der jo så spillereglerne. Og så er der så selve brættet her. Og det ligner jo stort at se sig selv. Og så er der så nogle prøv-lykken-kort og nogle skøder og noget forskelligt. Alt hvad nu der skal til. Der er nogle huse og hoteller, biler og terninger. Dem har vi her i plastik. Og så er der så selvfølgelig en masse pengesedler. Der er alt lige fra 5.000'er og hele vejen ned til 50'er. Og det er faktisk det. Så køb det her hos mig hos Hygge Onkel.